Så er vi ligesom i gang. Jeg skulle være lidt nervøs for, om jeg overhovedet kunne stille op i dag. Det må jeg sgu da helt indrømme, at det var her i onsdags, da vi skulle øve. Der var en mand, der mødte op. Iversen. Han lignede et sminket lig. Så er han simpelthen på et tilrag, så et eller andet. Lignede et sminket lig, han lignede bare et lig. Ja, han lignede faktisk møg. Men når man er selvstændig erhvervsdrivende i en enkeltmandsvirksomhed, så er man nødt til at rejse sig. Altså. Så vi sendte ham faktisk fucking hjem. Og det medførte egentlig, at du var okay dagen efter. På den der video, du sendte der med sædeovergangen fra selve næsen. Jeg tror han fik det. Okay, vi tager en mere. Pain Train. Bye.
Nou dan. Okay. I'm just wrong, and I don't know what I'm doing.
her. Ja. Nu tager vi... Nej, det var et dejligt publikum at spille for, synes jeg. Patience? Det har altid været akustisk her. Det vil jeg... Der vil blive fat i scenemesteren. Skift det. Kom lige et... guitarister, som gerne vil hævde sig selv, eller i hvert fald blive set meget, som lige skal skifte instrument. Du er Bondi, er vi tæt på vandet? Jeg tror sgu det, hader du. Det lyder ligesom en fiskutter. Jeg tror vi. Gider de holde med guitar, skal de have en stol? Hvad fanden, I siger, at du er blevet træt af gangen? Til side. Ja, så går der også bluegrass afdelingen. Okay. Så er vi klar til sociale medier. Okay. Patience. I'm still alright to smile. Look.